Let it go, let it go. Can't hold it back. Her sidder jeg med Sasha, som er mor til mig, og jeg vil gerne spørge hende om nogle spørgsmål. Hvordan er det at bo med en, som har epilepsi? Jamen det er jo lidt anderledes, fordi der er nogle ting, vi skal tage hensyn til. Hvad den laver, sådan at Ja. han lige pludselig sidder et eller andet sted og har anfald. Ja. Er jeres indkøbssted sådan anderledes? Fordi I skal jo købe noget helt andet mad, når han er på diæt og sådan noget. Ja. Der er meget planlæggende og meget andet mad, han skal have. At der skal forberedes og måles ud og regnes, og det skal vejes det hele hans mad. Ja. Og så er der sådan noget, I har mulighed for at gøre, altså er der noget, som I ikke sådan har mulighed for at gøre, for eksempel, hvis man er på ferie og sådan noget? Nej, det er ikke både på ski og på sol, og i USA har vi været, og så... Ja. Hvordan fandt I ud af, at Martin havde det? Men det går ved, at han havde startet med at have feberkramper, dengang jeg var helt lille, jeg var 10 måneder gammel. Og dengang han så blev 3,5 år gammel, der begyndte han så at få kramper. Og så fik han scanner ud, og de kunne så se, at der var noget epilepsi. Så kom han på medicin. Ja. Og kendte du sådan til sygdommen epilepsi, inden han fik den sådan konstateret? Nej. Så du var også bare helt blank? Fuldstændig blank. Hvor ofte skal han sådan til lægen, for eksempel? Nu ved jeg, at I har været i København og sådan noget. Det er sådan lidt forskelligt. Når han er på diæt, så den sidste diæt, han var på, der var han jo over hver 3 måneder stadig på at tage blodprøver. Mm. Nu er han der over hver halvår. Så det vil sige, at det er meget sjældent. Eller efter behov. Ja. Og hvis nu der sker noget sådan lige pludselig, skal man så også helt derover, eller er det noget ens? Ej, det vi kan godt tage på sygehuset herude, men når det er noget med medicinændring og sådan nogle ting, så er det derovre. Ja, det var det.